Er du i tvivl om, hvordan kontanthjælpsloftet fungerer? Så se med her. Kontanthjælpsloftet trådte i kraft den 1. oktober 2016. Det vil sige, at der kom en grænse for, hvor meget man samlet kan få udbetalt i kontanthjælp, uddannelseshjælp eller integrationsydelse, plus særlig støtte og boligstøtte. Selvom det hedder kontanthjælpsloft, så er det ikke selve kontanthjælpen, der er blevet mindre, og heller ikke uddannelseshjælpen eller integrationsydelsen. Det, der kan blive sat ned, er den særlige støtte og eller boligstøtten. Kontanthjælpsloftet gælder nemlig kun, hvis du får udbetalt særlig støtte og eller boligstøtte ud over kontanthjælp, uddannelseshjælp eller integrationsydelse. Kontanthjælpsloftet kan altså have betydning for, hvor meget du får udbetalt. Det er ikke til at sige, hvilken betydning det har for dig, for det kommer an på flere ting. Det kommer blandt andet an på din alder, om du er enlig, samlevende eller gift, og om du har børn du forsørger. Bor du sammen med en anden person, eller flytter du sammen med en anden person, så skal du være opmærksom på at dit kontanthjælpsloft også kan have betydning for ham eller hende. Det kan have betydning hvis han eller hun får boligstøtte. Du kan finde mere information om kontanthjælpsloftet på borger.dk.